Ja, goddag og velkommen til endnu en omgang af det politisk ukorrekte talkshow. Lars og Christian, hvor vi jo tager fat om de aktuelle begivenheder og sætter dem under kærlig behandling. I dag er jo denne video her er jo ikke en glædens video. Det er jo egentlig en trist video, men også lidt en hyldesvideo. Fordi hvad er det, vi skal tale om i dag? Vi skal tale om vores gamle, jeg vil næsten kalde ham landsfader, Anker Jørgensen, som døde her for, det er vel 40 timer siden, cirka nu. Om søndagen? Søndag middag eftermiddag breakede det, at han var død. Han var død, og 93 år gammel. 93 år, det er faktisk en pæn alder for sådan en mand at få, og det kræver sgu respekt, det er det ene, kan man sige. Så har der været meget snak om i nationale kredse, kan man sige. Er der meget snak om Anker var god eller dårlig. Og der har vi jo en meget klar holdning her, en fælles holdning faktisk, til hvordan vi ser Anker Jørgensen. Fordi, hvordan har vi det, Anker Jørgensen? Hvordan vi har det, Christian, vi har et ret afslappet forhold til Anker Jørgensen på den måde, at vi ikke bebrejder ham de problemer, vort land står overfor i øjeblikket. Han er ikke en del af det politiske panas, som er skyld. Jeg mener ikke, og vi mener ikke, at han er en del af det problem, som er skyld i den sørgelige tilstand, vort land er i, og de forandringer, vores samfund gennemgår i disse årtier. Anker Jørgensen altså det, man kan sige om Anker Jørgensen, var statsminister indtil 82, hvor Schlüter overtog, og har reelt ikke haft mulighed, mener jeg, for at kunne forudse, hvilken enorm negativ betydning og indflydelse islam ville få på det danske samfund. Og det, man skal have med, det er den udlændingelovgivning, som ligesom er hjørnestenen af dansk udlændingepolitik. Blev vedtaget i 83 med statsministeren, som på det her tidspunkt hed Poul Schlüter. Og på det her tidspunkt var Anker allerede begyndt at trække slet fra styringen af Socialdemokratiet. Det var de unge kræfter, det var Lykketoft, det var Svend Auken, det var Bjerregaard, senere Poul Nyrup, de fantastiske fire, som man sagde, der havde overtaget biksen der. Anker Jørgensen, en vigtig ting at med omkring Anker Jørgensen, er også, at han faktisk er den eneste danske statsminister, der selv med gevær i hånd har været i krig for Danmark. Der er ikke mange, der er ikke så meget fokus på det. Men Anker Jørgensen var faktisk, da tyskerne kom, i nazityskerne væltede ind over grænsen 9. april 1940, der var han faktisk ung soldat, og lå og var i skudkamp, i ildkamp, for at bevare Danmark dansk styret. Gardehusar-regimentet lå han. Gardehusar-regimentet ved Slagelse. Ja, og skulle efter sigende også have været modstandsmand. Så han er på den måde jo egentlig en meget stor hædersmand. Hvad der heller ikke er så meget fokus på, har været, at Anker Jørgensen faktisk meget lidt i EF-tællinger, i det europæiske fællesskab, som man kaldte det dengang. Han var ikke tryg ved det der med, at lille Danmark skulle ud og blande sig ind i de store internationale ting. Han kunne lide det lille Danmark. Anker Jørgensen, mener jeg, rent faktisk forsvarede danskeren, og var ikke interesseret i at bruge væsentlige ressourcer rundt omkring i verden. Han var interesseret i at opbygge et samfund, et velfærdssamfund, som tilgodeså de mennesker, som havde været med til at opbygge og bidrage til dette velfærdssamfund. Ja, og som de svage danskere, det var det, man havde for hjertet. Og han kom faktisk med en interessant udtalelse til aviserne i 1986, hvor han siger, og der citerer jeg lige her. Det er meget interessant. Her, ikke? Den er meget interessant. Det er så citatet fra Anker Jørgensen i 86. Danmark er et lille land, så vi må undgå at blive overrendt af fremmede. For mange flygtninge vil skade Danmark, både økonomisk og kulturelt. Citat slut. Det er altså den gamle Anker Jørgensen, der siger det i 86. Så tidligt som 86. Så tidligt som 86. 86, hvor vi var mange, som på det her tidspunkt faktisk ikke engang var klar over, at det kunne blive et problem på den måde. Vi skal lige være enige om, at Anker Jørgensen i 86 stadig er formand for Socialdemokratiet. Ja. For landets største parti. Ja. Han gik af som formand i 87, så i 86 er han stadig formand, og han er med denne udtalelse rent faktisk forud for sin tid. Det var uhørt i 86 at sige noget sådan. Uhørt. Det var helt uhørt på den måde. Og derfor kræver det sgu respekt. Og Anker var også en mand, som ikke solgte ud. Altså vi har set statsminister senere hen søge til udlandet og sælge ud af dansk indflydelse. Vi har set Mogens Lykketoft hente Connie Hedegaard, daværende miljøminister, op til sin overklassebolig op i Rungsted, tror jeg det var, for at kæmpe for privat strandret og bruge politisk kapital for at få noget privat strand til sig selv og sine rige venner derop.
Alt det var Anker helt væk fra. Og jeg har lige det var slet ikke Ankers verden. Helt rigtigt, Christian. Jeg har en meget interessant lille ting også. Ja. Det er, at Anker Jørgensen i de sidste 20 år mindst har jo været ualmindeligt tavs. Ja, han har ikke blandet sig som mange andre, som Elle Bellemann og idioterne, der er gået af og som burde holde deres kæft. Som er afgået. Som er nemlig og desværre ikke ved døden endnu. Men det må vi jo så se frem til. Vi skal også have noget at se frem til. Det mener vi heller ikke. Det er sagt med glimt i øjet. Det korte lange er, at han har ikke blandet sig politisk i indvandringsdebatten, og det har han ikke gjort hverken den ene vej eller den anden vej. Har vi stort set intet hørt til Anker Jørgensen. Stort set inde, måske lidt, men stort set inde. På trods af, at hans stemme ville have vejet tungt, og man kan jo det ville have været rigtig tungt. Man kan jo godt måske forestille sig, hvorfor han ikke har blandet sig så meget. I den ikke, fordi tit, og det er en vigtig lille ting, et lille guldkorn, I kan få herfra, det er jo det politisk ukorrekte talkshow, Lars og Christian her, det er, at tit så er det vigtige ikke det, der bliver sagt. Det ikke bliver sagt. Det er det, som kunne siges, men ikke bliver sagt. Hvor man holder sin kæft. Fordi man egentlig godt ved sådan og sådan. Måske sympatiserer med en eller anden form for tænkning og tanke. Tænkning og tanke, fordi det er store internationale. Det var ikke Anker, det var den lille mand og den lille kvinde, den lille dansker, som han holdt af, og som også holdt af ham. Og det er jo også derfor, at alle statsministerne sidenhen har forsøgt at komme på fornavn med befolkningen, men sådan har det ikke været. Det har været Schlüter, det har været Nyrup, det har været Fogh, det har været Thorning-Schmidt, det har været Løkke. De har alle sammen forsøgt det, men de kan ikke. Det er Anker, som er på fornavn med befolkningen. Han var ægte folkelig. Han var ægte folkelig på den super fede måde, og derfor er det da trist, at han måtte gå der. Jeg kan så sige på en privat lille ting, at min far også har arbejdet tæt sammen med Anker i slut 70'er, start 80'er, hvor min far var aktiv var ansat i det LO's faglige politiske sekretariat og rejste rundt med Anker der, når der var 1. maj, og havde tæt samarbejde med ham der. Og så han havde et dybtgående kendskab til Anker og Ankers personlighed. Så på den måde med Ankers personlighed, jeg havde selv den fornøjelse at møde Anker. Ja, og vi to sad jo og talte med Anker. Hvor vi begge to faktisk har mødt Anker for et par år siden. Vi mødte til en gang gravøl. Til en gang gravøl, til en anden god socialdemokrat, Arne Hårgaard Christiansen, som hans bisættelse, hvor min far havde en fin samtale med Anker. Og det var en god dag faktisk. Det var det. Og Anker var et smukt menneske. Han var et smukt menneske, Anker. Ja, og kræver respekt. Anker står for rigtig meget af det Danmark, som jeg kender og holder af. Det danske velfærdssamfund. Det er Ankers Danmark, vi vil have. Ankers Danmark, vi vil have. På mange måder. Så kan det godt være, at Anker har været i Nordkorea på et relativt tidligt tidspunkt og mødt nogle mennesker, han aldrig burde have mødt og sagt nogle ting hen ad vejen. Der skal vi lige være enige om, at de fleste politikere med 40, 50, 60 års virke bag sig vil igennem deres tid sige så mange ting, at man altid efterfølgende vil kunne vælge at vrage mellem citater og ting, de har sagt og gjort, og finde enkelte uheldige udtalelser, enkelte uheldige handlinger, og det har man selvfølgelig også kunnet med Anker Jørgensen, men jeg synes faktisk ikke, at man kan finde så meget, så at min mening om, at Anker er og var en hædersmand, og en rigtig god dansker, og god for Danmark, at den på nogen måde kan rokkes. Ja, og der kan vi lige hurtigt slå et smut til nutiden, og så sige, at vi har jo lige set kongefamilien og Christian Jensen være nede og bukke og neje for diktaturet i Saudi-Arabien. Så jeg synes måske ikke, at og der kan man sige, trods alt Saudi-Arabien med til at finansiere terror, der går vores vej. Nordkorea har aldrig rigtig sneret Danmark. De ved så sygt vi ikke engang, hvor vi ligger på kortet. Så det er også værd at tage med, og derfor vil vi lige her på falderæbet, så beder jeg alle sammen om, lige at hvis I tror på Gud, sige en lille bøn for Anker, og hvis I ikke gør det, så bare send en venlig tanke. Det vil Anker have været rigtig glad for. Og så husk ham så som en god og landskærlig statsmand, som vi alle sammen skylder respekt. Det var så alt for denne her gang. Det tror jeg, det var. Ja. Og det var så det, og husk at subscribe os på YouTube her, og like os på Facebook, og så del det her program ud, så mange får glæde af det. Så har jeg lavet en lille hyldestvideo til Anker, som der er et godt link til nedenunder her. Den skal vi tage at se, den er faktisk rigtig fin. Her på som I kan se under videoen her. Og så klik på den. Den er god og lige til at komme i godt humør af. Så lad os herfra ønske alle sammen en fortsat god dag og have det rigtig godt derude. Tak for